Til sidste kamp. Det bliver fedt at få afsluttet en fed sæson, og håber, der er en masse, der vil komme og afslutte sæsonen sammen med os. På onsdag mod Ribe Esbjerg, der spiller jeg min sidste kamp i Nordsjælland, i den her omgang i hvert fald. Og jeg håber, at der kommer så mange af jer som muligt, og tager ordentligt afsked med mig og de andre, der stopper. Jeg glæder mig virkelig til at få lov til at spille ind sidste gang oppe i Helsingehallen. Der er altid godt gang i den, og jeg håber, at der kommer virkelig mange op i hallen. På onsdag mod Ribe Esbjerg, så spiller jeg min sidste kamp i Nordsjællandstrøjen. Jeg håber at se rigtig mange mennesker i hallen, så vi kan få en god opbakning, og vi kan tage 2 point. Hej alla NHL-fans. Det har varit en förnöjelse att spela för Nordsjælland handboll. Jag hoppas att jag ser alla er komma till Helsinghallen på onsdag. På onsdag, når vi tager imod Ribe Esbjerg, der trækker jeg i Nordsjællandstrøjen for sidste gang i den her omgang. Så jeg håber, så mange af jer har lyst til at komme og støtte os til at få de sidste 2 point i den sæson her.